skal jo ikke råbe. Nej. Det er dig, der skræmmer den væk. Jeg tager videoer. Ved du hvad? Det er dig, der skræmmer den væk. Nej. Fordi du råbte til ham. Kan du ikke se det? Jeg skulle bare sige, at jeg skulle ikke skræmme den væk. Mads, har du fundet ud af, at vi kommer til at tage til Haraldsgården? Ved du hvad, jeg er ved at finde ud af det, ikke også? Men jeg har simpelthen så meget at lave i øjeblikket, at jeg lige skal forberede det ordentligt, ikke også? Nej, det er kun hvis du... Vi kan ikke bare tage afsted. Det er nemt at bare... Mads, vi skal gå ind til det der halvdelen derinde. Jeg kan jo også gå ind og så prøve at finde For dig. Men Mads... Lukas, kan du så holde op? Nej, og Lasse, du skal holde op med at skubbe. Prøv at høre her. Oj, det var ikke mig, der skubbede. Det var Beo, der skubbede. Prøv lige at høre her. Du er mærkelig, mand. Kan I så være ordentligt ved hinanden? Hold op med det pjat der. Jeg kan se et bevis. Prøv at se her. Ingenting. Jeg havde ikke gjort noget. Du er godt klæder du mig. Prøv at se her for eksempel. Sådan et træ som det der, der er der nogle frø på. Det skal vi have nogle billeder af her. Det er her. Okay. Jeg vil til billedet.